Vi var også rigtig stressede på et tidspunkt, om det overhovedet kom til at ske, men så lige pludselig så fik Clara fat i nogle fra Vordingborg Kommune, som sagde, at I skal da ringe til Peter og Tilde på Teater Møn. Og så ringede hun til Peter, og så tog Peter telefonen og sagde, ja, det kan jeg da godt se, vi finder noget til jer. Og så kom vi ud og så det her sted, og det var totalt smadret og slet ikke klar endnu, men han var sådan, bare rolig, vi fikser det. Ja, og så kom vi til at bo på Hønen. Jeg hedder Alma Gutscher-Darmak. Jeg er lige blevet 23 år, og jeg bor her på Hønen og er en del af Teater Hønseslagteriet. Hej, jeg hedder Regine Luna Astrup, og jeg er 20 år. Og for øjeblikket så bor jeg i et teaterkollektiv, eller i et nedlagt hønseri, her på Møn. Vårt kollektiv er, vi er 9 mennesker nå, fra folk fra Norge og Danmark og Tyskland. Ja, hvor vi er 6 stykker fra Norge, og så 3 danske, og så 1 tysk, men hun snakker svensk. Har teaterbakgrund, og mange har fysisk teaterbakgrund. Og så har vi fundet hverandre i at ville teste ut dette året, som jo er at bo et sted vi selv velger, og leie selv, og også da leie en undervisere, som vi vil ha innenfor teater eller sang eller kunsten. Bare. Det er, så kan vi styre det selv. Vi vil bare virkelig hinanden meget, altså, og vi forstår virkelig hinanden, fordi vi har, jeg tror vi har meget det samme sprog for vores følelser, for eksempel. Og det har bare en masse dig. Jo, men jeg ved bare ikke, hvor lærer typen. Så på den måde, jeg tror, vi rummer hinanden rigtig meget, fordi vi ved, hvorfor vi alle sammen er her. Fordi vi har hele vores, altså vi gør jo alt sammen, ikke? Vi står op sammen, så tager vi til undervisning sammen, og så tager vi hjem og laver mad og spiser aftensmad. Så på den måde så får vi også fastholdt den læring, tror jeg, som vi får ind. Altså det bliver også en del af vores hjem. Vi arbejder nok i højere grad sådan, som en organisme, end andre kollektiver måske gør. Fordi vi bliver nødt til ligesom at være sådan, hvad hedder det, intertwined med hinanden. Fordi vi lærer at leve som en, et kollektiv, og vi lærer at leve i en gruppe, og vi lærer at skabe selv, hvordan er det at leve uden en autoritet. Så fik hun sår. Så hun stod og vasket fingeren med sår. Men det skulle skjedde sår. Det er veldig dybt. Det gør også i hånd. Hvad gør han? Vi kommer ligesom konflikterne i møde, eller vi løser konflikterne på forhånd ved at lave regler. Retfærdighed. Vi er veldig opsat af, at alt skal være retfærdigt. Vi havde en konflikt, lidt en konflikt, her i går for eksempel. Vi havde søndagsmøde i går, det har vi hver søndag, hvor vi ligesom snakker om alt det praktiske. Og vi blev ligesom, altså, vores nabo havde sat sig i bagholdsangreb på os, og har nu fået os til at holde en vejfest på lørdag for hele vejen. Og han var sådan, det snakkede jeg lige med Niels, som er vores anden nabo, om, og det synes vi bare er en god idé, at I holder. Og så kom vi til at sige ja, fordi at i det, han spørger, så er alle sådan, ja, det er da måske fedt. Og så snakkede vi om i går, fordi vi alle sammen bare har følt på, at vi egentlig ikke gider. Men vi har ligesom, mig og Regine har taget rigtig meget ansvaret for det, og der er blevet sendt invitationer ud, og vi skal have et møde med Niels og Kasper i morgen. Og så snakkede vi om i går, at vi har brug for, at folk hjælper os, tager noget ansvar. Det behøver ikke være så planlagt. Nej, det gør det ikke. Og så, så tinger jeg i glasset til sang. Og så siger jeg, nu skal jeg først synge en liten sang. Ja. Og så bliver det noen fellessanger, og det er riktig gjerne å være med. Det ligger noen høyskolesangbøker, mest sannsynlig. Nei, nice, fordi Kasper han fikset det. Forhåpentligvis. Jeg kan minne ham på det. Ja. Og så... Det er så tungt! Jeg tror vi blir 30-40. Jeg tror vi blir 40. Max. Fuck. Fordi... Jeg håber, det går. Ja, det er rigtigt. Det er virkelig længe siden, vi selv har arrangeret noget. Faktisk. Det er jo også lidt en indflytter.
fest, det her. De skal jo klare sig til det her. Ja. Og så her kan vi have et samhjørne. Jeg kan have et hvad? Et samhjørne. Et samhjørne. Får vi bare slå og sige. Lyset sidder bare ind over det hele. Det kan vi nærmere. Ja. Jeg kommer da lige døren. Nej, det gør jeg ikke. Eller jeg skal lave lasagne. Det er sådan noget at holde mig under hovedet. Ja, vi har sgu ikke. Og det har jeg da rådigt sættet. Så det er et perfekt eksempel på den moderne mad. Hvor du hører hjemme. Tak. Ja. Ja, de står her med kødgryderne ordner. Det er en så selvfølgelig del av livet mitt, og jeg føler det er noe jeg gjør hver dag. Jeg synes at det bruker meg, eller sånn, jeg føler at, jeg bare, at det er overalt hele tiden. Teater har givet mig et rum, som, hvor jeg har kunnet tillade mig selv at være mig selv. Altså det har ligesom været det sted, hvor jeg lærte, hvordan jeg brød ud af min skal. Men teater har ligesom givet mig et sted, hvor at jeg følte, der var 100% plads til, at jeg bare kunne fylde. Og hvor jeg ikke skulle spørge om lov, eller jeg skulle ikke navigere nogle sociale sådan regler, eller hvornår må jeg snakke, hvornår skal jeg vente, som jeg synes var vildt svært i meget af mit liv. Jeg føler jo, det at lave teater, det er jo livet. Altså, livet er teater. Hold det, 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 h
Det at være sammen med en masse mennesker, som jeg er her. Det er der, jeg allertydeligst mærker en mening med at være her.